Hej og velkommen til. Det er simpelthen lige ved et par dage uden videoer. Det var meningen, jeg skulle have optaget noget dagen før, men så vågnede jeg op om morgenen, og vores router er gået i stykker. Så jeg faktisk regnede med, at jeg ikke havde internet nu, men vi fik, ja, en leveret ret hurtigt, så vi er allerede nede igen. Så det er dejligt. Så der er ikke noget, vi mistede ikke så meget, så det er altid noget. Men der kom nye challenges. Og jeg er så mystik på i dag, fordi der er en chance for, at jeg måske får hende i foil. Er det ikke 130, man skal i for at få hende, tror jeg? Ja. Nå, okay. Vi skal have Kista i Caddy. Vi skal have Kill til Craggy. Vi skal... Nå, vi skal bare ind i Vault i Dooms. Okay. Det så ikke Cobwebs. Det er sådan noget spider... hvad hedder det? Edderkopspind hedder det. Ja. Hvad tror du? Ja. Har han et... hemmelig laboratorie? Wait. Nå, okay. Jeg skal ud og køre fra Misty til... forsvinde til Misty. Oh my god, hvad er det her? Ja, den når jeg nok ikke i dag, den der. Med Storm. Det er sådan en, der kommer over tid, men... Ja, vi skal ud og køre bil igen, så det bliver ret lækkert. Ja, lad os bare komme i gang. Vi starter sgu her. Det gør vi. Kister igen, det ved jeg ikke, om jeg får, fordi det der med de her... Det er jo ikke sjovt at sidde... I skal sidde og kigge på, at jeg var åbner kister. Og kan de... Det er jo, altså... Ja, det er ikke så spændende at være derovre. Og nu når der er så mange, der lander der... Det synes jeg selvfølgelig godt være en ting, fordi der er nok mange mennesker derovre, men... Det er ikke en fed challenge at åbne kister. Og der skal høre, at der er en del gliders, så ja, okay, jeg er ikke den eneste, der gerne vil have nakket edderkopspind her. Okay. Færre nok. Jeg ved ikke, hvor de er henne. Jeg vil skyde på, de er nedunder. Hvor ham, der han også lidt på vej hen. Edderkopspind. Der er et der. Det var en. Er der edderkopspind her? Nej. Jeg kan spænd. Altså indtil videre har en. Han har skjold selvfølgelig. Og match. Det er ikke der fedt. Ja. Yeah. Hvorfor? Hvad sker der? Giv mig lige den der. Og den der. Tak. Jeg tog fejl. Fair nok. Så mangler vi en. Skjold. Ja. Ej, jeg kunne ikke lige være en med ellers, så jeg ikke skal tage hen igen. Jo, det kunne da i hvert fald godt. Skide er godt! Der var godt nok mange mennesker. Hvad kan vi så mere? Ja, det er jo egentlig det. Der er jo ikke rigtig andet derinde her, er der. Lakehouse måske, kan jeg være, jeg kan over, som jeg kan finde. Hans, jeg ved ikke, hvor det er hen, det laboratorie. Er der et hemmeligt laboratorie her? Nej, ikke rigtig vel. Dark Lakehouse. Okay, det må være her så. Det var her. Ja. Sådan. Det var godt, vi lige gik ud og kiggede. Den sidste er nakket. Kan man se det? Det er sgu Tony. Okay. Jamen, vi er Tony så. Tak. Jamen altså, få dig et liv. Jamen, så går jeg bare hernede, så kan jeg farme om alt. Kom der, han er ikke hjemme. Se, nu forvirrer vi ham. Fordi han ved jeg... Han kan så nok godt regne det ud. Men nu er jeg ikke den, som jeg var før. Nu er jeg Tony igen. Jeg tror, det er ham på bæret. Det var det, tror jeg. Ej, det er jo dejligt.
Så må han jo lade være. Bitch. Fuck. Det er ikke fedt. Nej. Ej, det var dumt. Jeg er ikke rigtig på at tage den kone der. Ej. Jeg havde ikke noget ekstra healing. Det er lidt ærgerligt. Nå. Anden plads første game. Det er ikke dumt. Det kan vi ikke klage over. Vi fik klaret 2 challenges. Tror jeg. Kan vi ikke? Jo, 2 challenges. Jo. En lektion til mig selv er måske, jeg skal lade mig have boogie bombs. Fordi der er 50% chance for at ramme mig selv. Men de er sjove. Sådan er det. Så må man fejle lidt en gang imellem. Lidt meget. Men sådan er det. Ja. Nå. Ja, det er heller ikke lige perfekt til Craggy Cliffs. Jeg tror, at jeg skal ud og køre bil. Nu kører jeg mega stærk. Så vi skal til Sweaty. Så håber vi på, at der er en Lambo. Og jeg bare kan lov til at køre til... Ja, får jeg lov til det. Altså sidste gang, jeg gjorde det her, der var der en, der spillede sød. Som jeg så bare kørte forbi. Som så endte med at være en kæmpe kant. Så hvis der nu står i vejen, så dør de. Jeg stoler ikke på nogen til det her. Det gør jeg simpelthen ikke. Lama! Nej. Nu får jeg så en bil. Det gør jeg nok ikke. Så den er en anden, der gerne må få. Den må du gerne få, ja. Så synes jeg lige, vi skal finde en fin bil her. Der er der en Lambo. Nej, det bliver sgu sådan en her. Er der en af dem her, der har meget, meget fuel? De kan ikke bruges nogen. Den kan jeg ikke bruges. Altså, hvad er det her? Sådan den her. Vi tanker lige. Og så skal vi simpelthen bare til Misty. Go! We're going on a trip in our favorite rocket ship. We're alive on. Okay, så vi skal den her vej. Vi tager en detur rundt om salt. Det er lige en off-road, vi har her, så. Fordi det kants lander i salt, det ved man. Det er Kant City, så det får vi ikke lov til. Så lige rundt om her er... Jeg har overlevet 50 mennesker, mens jeg sidder i en bil. Jeg er god. Da-da-da-da-da-down. Yeet! Og det er min minis. Så skal der lootes. Der har jeg lootet her. Det er træls. Jeg kan høre en der med et våben. Det er også træls. Og jeg glemte at poppe min mini helt der. Der er en våben. Skide godt. Det er ikke så træls. Han har fået en big chest og en sniper. Og sidde lige stille. Jeg kan ikke se dig for vandet. Hvad fanden er det her for noget? Så rykker han sig! Nej, min ene chance! Wait. Ej, jeg skal bare ham væk. Nå. Jeg kan ikke se noget som helst. Han er også ud. Nej. Det er jeg ikke havde. Nej, han er ikke ud. Wait. Jeg synes, at han er ud. Han har 15 HP. Ja, jeg tror måske også, han er død. Jamen, den hjælper dig ikke, den der. Nej. Jeg er ked af det, mate. Jamen, sådan er det. Jeg synes, at det er ret fedt, men det er måske, fordi jeg er i solen, så kan jeg ikke rigtig se, hvad fanden der sker. Det er en Craggy Bush. Så... Hvis man ikke kan se, at man skal kælde til Craggy, så... Så kan man se det nu. Der er fandme mange mennesker. Den der lander der og begynder at skyde. Thank you. Synes jeg er lidt småheldig lige nu. Det er fint. Hvis man kan komme ind i den dør der, så er det lidt, jeg ikke havde. Han kommer der. Okay. Men de er samme skin på, når det er helt sort, det er sådan en ting. Så har han en masse skjold. Han har 17 HP tilbage. Det er jo det, jeg kalder en ret dårlig landing, jeg er ude, når jeg siger det Craggy. Jamen, så må jeg jo lande her, I guess. Prøv
overhovedet kan gå galt. Nemlig, ingenting kan gå galt. Very nice. Combat. For. Men det virker så næsten for en. For jeg kan ikke ramme den her. Okay. Iron Man, han fik sgu lige et kill. Så han er simpelthen stadig i liv. Hvad mener du, der har navnet Iron Man? Det er der nok også. Men om han lige i det game her, det ved jeg sgu ikke lige. Jeg kunne jo godt lige snikke over her og se om vaulten ikke er åben. Jeg behøver ikke, at den åbner, jeg skal bare derind. Nå, det er ikke kikkert, okay. Det er bare åbnet. Der er en XP coin. Den vil jeg gerne have. Ej, hvor fanden er den inde? Er den nede? Der, åh, den er guld. Oh. Det vil jeg gerne. Er det bait det her? Nej. Nå. Det var da meget nemt. Åh. LMG. Åh, masser af mats også. What the heck? Hvad er der sket her? Er der så også en bedre shotgun? Det er der sgu. Mange pixels er der. Jeg bliver sådan helt nu. Nu skal jeg tage mig sammen. Jeg løber bare. Så fik vi også klaret den challenge, I guess. Så mangler jeg kister. Så, altså... Yep. Ja. Så kan det godt være det sidste game det her, hvis det ender godt. Nu må vi se, fordi kister igen, det... Altså, hvad skal man bruge det til? Det kan man klare i Team Rumble 100 gange nemmere. Hvem er farme, og jeg er fuld træ? Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Hvad mig? Hvorfor ligger der fuld træ ind i vores... Jeg forstår ikke helt, hvad der skete. To be honest. Burde man lige se, om der var en big pump her også. Er det for meget det gode? Nej, det er det ikke. Please. Det var ikke worth. Wait, hvad var det? Nu er det en person. Nå, hun har Iron Man ting, ja. Man har kun noget Iron Man tingene. Hun har de dog. Hvorfor løber vi rum med dem? Der er skudt folk. Det får mig dræbt det her, men okay, fair nok. Vi tager dem med. Hello mate, hvad du blev med at peek for? Nå. Og det var ikke engang... Nå, jeg tror det var de der, okay. Her kan man selvfølgelig bygge, okay. Nu var det lige den der. Mange tak. Åh, dem gider ikke. Okay, hun havde hentet dem fra det lige... Nå, okay. Hvor var det de der chok splashes var? Var de ikke lige her? Der var de, skide godt. Jo. Åh, sidder fast i en postkasse, du havde set. Sådan gamer. Masser af damage. Og jeg laver til at bruge noget healing, tak. Tak. I guess not. Det er hans væg. Så mange matcher har jeg heller ikke tilbage nu, tænker jeg. Jeg har lidt, men... Tænk på, hvor mange jeg havde, ikke så? Fuck it.
Ej, jeg kan lige få den her, for nu er jeg jo mystik, så... Og så er det Spider-Man meme. Glem det. Det gik jo meget godt. Jeg tror, det er hurtigste sådan challenge, jeg gradede nogensinde faktisk. Udover... Jeg mangler jo stadigvæk de der kister, men dem springer altid over, fordi de er slet irriterende. Og så den der, der... Ja, jeg fik hende her, så... Ja, det er let, at jeg vil bruge hende, men... Det må jeg bruge i morgen eller sådan noget, så. Silver foil. Og så fik jeg klar den der med party assist på, den der, hvor man skal gøre damage, efter man har brugt storm. Tror jeg, det var. Var det ikke? Egg with... Storm. Ja. Men den kan man klare ind i det her. Det gjorde jeg med den anden, fordi den er bare det i spillet. Den der var i sidste uge med det der Kinetic Shield, eller Shockwave, eller hvad det hedder. Det kunne man gøre herinde i det her. Så det tror jeg så, jeg gør med dem her. Nå, hvis du kunne lide den her lille video, smid meget gerne et like og abonner på kanalen, så kan man stå pris på. Ellers må I bare have en rigtig god dag. Hej.